Hej. Musser. Oh, det var bom. Uha. Så er der smørdampet broccoli. Når du skal smørdampe dine grøntsager, som for eksempel broccoli, så er det vigtigt, at du lige har skåret din broccoli ud i cirka samme størrelse, fordi så tilberedes de nemlig på samme måde. Og når vi skal smørdampe, så kommer vi vores rå grøntsager direkte op i gryden. Sådan der. Lige planer dem lidt ud. Og så skal de have en lille bitte smule vand. Sådan måske en halv deciliter, måske en, men ikke mere end det. Det skal bare lige ned og dække bunden. Sådan der. Og så skal vi lige give den en lille smule smør. Og hvis man nu tænker, jeg er ikke så vild med smør, jamen ved I hvad, så kan man sagtens lade være med at bruge smør. Man kan så bruge olivenolie i stedet for. Så vand, grøntsagerne, her er det broccoli, lidt smør og lige en lille smule salt. Låg på, og det er så altså meget vigtigt, at låget det slutter tæt, fordi det er jo dampen, der ligesom går ind og tilbereder det også. Og så skal vi bare have gang i det. Det vigtige, når man smørdamper, det er, at vandet det ikke bullerkoger, men at det bare sådan lige simrer lidt. Jeg tror næsten. At de er ved at være der. Så er der smørdampet broccoli. Jeg dræner lige det her smørvand. Lige lader den dryppe af. Så. Og se lige den der lækre farve, som vi har fået beholdt, fordi vi har tilberedt den dejlig nænsomt. Og så den her smørdammer du grøntsager, som for eksempel broccoli.